3 voksne, 12 børn. Udfordringen er ikke til at overse. Daglig leder Annette Harling skal få dagen til at gå op i en højere enhed. Der er altså flere opgaver, og personalet synes, det er en større belastning. Den hektiske hverdag skaber problemer for pædagogernes faglige mål. Hvis jeg kun har 3 børn, jeg skal forholde mig til, så kan jeg nå at være længere tid sammen med hvert enkelt barn. Jeg kan gribe hvert enkelt barns intentioner og lyst til at lære og lyst til at lege, og jeg kan tage fat i det, de selv har lyst til at arbejde videre med. Men hvis jeg har 5 børn, så kan det godt være lidt sværere. Men ikke kun fagligheden står på spil. Pædagogerne bliver også påvirket fysisk. I vores arbejde her, der arbejder vi meget sådan frem med kroppen, så det sætter sig i ryggen. Altså ryggen kan risikere at låse, og jeg har også kollegaer, der snakker om, de får de håndledene og skuldrene også. Så det sætter sig også rent fysisk. Børne- og Ungepædagogernes Landsforening slår fast, hvor vigtigt det er, at de anbefalede normeringer bliver overholdt. Jamen det er det jo af flere grunde. Altså det er både ud fra et pædagogisk perspektiv, men altså i forhold til at sige, at der skal være nok uddannede pædagoger til at varetage omsorg, socialisering osv. for de børn, der er. Folketinget vil give 500 millioner kroner til forbedring af normeringer i daginstitutioner, men det nuværende hul i kommunens pengekasse er for stort. Hvis vi har et stort hul, hvor det er, vi har alle vores besparelser liggende, så nye penge, der vil komme ind, de vil ryge i det hul. Og det er desværre sådan tingene er. Der er ikke noget, jeg hellere ville, end at skulle ud af til pædagoger. Men virkeligheden, vi har i Odense på nuværende tidspunkt, er bare en anden. Men lederen i Odense Vuggestue er ikke i tvivl om, hvad pengene bør gå til. De skal simpelthen rent ud til personaletimer.